if we move to Canada and buy some things we don't need. I dag er det mandag, og det er vores første dag på vores BAM-tur. Så, er vi klar? Eller hvad? Nej, det vil den ikke. Just close it. Wow. Okay, let's go. Here we go. We are going on a trip. Road trip. Yes, to BAM. Just. Så er der købt kaffe til turen. Det delicious. And I don't care because I'm driving my Jeep. Yeah. Så er det første pitstop, vi skal have benzin og tissepause og smide Starbucks-kopper ud. Så tankes der, men ikke særlig meget. Ja, så bliver den sådan helt langsom til sidst, fordi den skal fandme ikke have en drup mere, end vi har betalt for. Nu har vi lige været inde og fået noget frokost, hvor vi mødtes med nogen fra min familie. Og nu er vi så på vej fra Merritt, som var der, hvor vi spiste frokost, til Revelstoke, hvor vi skal sove den første nat. Så der er cirka 3 timers kørsel tilbage, så det skal nok blive godt. Ild. Oh my god, look at that. Nej, prøv at se derhen. Men det er også sjovt at se inde i altså kernen af træet, eller hvad skal jeg sige. Der er det bare helt ikke brændt. Det er kun det yderste lag, der er brændt. Ja. Stoppet ved sådan en sø. Vi er ret tæt på Revelstoke lige nu, men der er så sindssygt smukt. Der ligger et lille hotel dernede. På lige overveje en udsigt. Nu er vi ankommet til Revelstoke, og vi var lige over at tjekke vores hotelværelse. Eller, det er løgn. Vi var over at tjekke vores motelværelse. Og ja. Har du noget at sige om vores motelværelse? Jeg vil ikke sove der. Nej, det vil jeg heller ikke. Så vi lader de der boks, som vi fandt derinde i vinduet, da de får lov. Men de skal nok få lov at se billeder. Ja, vi så billeder lige om lidt. Vi tager over og tager billeder nu. Ja, og videoer. Ja. Så lige nu, der har vi lige været inde og booket lidt dyrt, men et andet hotelværelse, så vi kan få en ordentlig nattesøvn. Og hvad kan vi lære det her? Det kan også blive for billigt. Det kan blive for billigt. Vi betalte 400 kroner for det andet. Nej, 375. Åh, okay. Ja, det er det samme, men ja. Det er helt okay, at de spildte de penge der. Ja, det altså bare for historien her, som vi tænker tilbage på. Det bliver jo... Så ej, var det klart. Nu kører vi over og afleverer nøglerne og siger, det er skorsten. Og lige tager nogle billeder op, fordi vi skal selvfølgelig kunne huske på det her. Det er ret sjovt nu, fordi nu har vi et andet sted at sove. Og så kører vi tilbage til hotelværelset. Og så skal vi have noget aftensmad, og så skal vi i bad, og så skal vi sove. Ja.
godt. Altså, hvis der er noget, der skal brænde, der gerne må brænde ned her, så er det det her. Ja, i sådan på skoven, så skal det bare være det her. Det her, det er haunted, altså. Så det her, det er det motel, vi skulle have sovet på. Det så ret hyggeligt ud på billederne. Og vi var faktisk lidt excited over det. Men ja, nu kommer I jo så med ind og ser, hvorfor I ikke, eller hvorfor vi ikke skal sove der, og vi skal sove derover i stedet for. Så, yes. Here you go. Oh, det var mig. Sorry. Thank you. Oh my god, det er jo nærmest sådan helt... Filmer du? Jeg filmer. Jeg ved ikke, om I kan lugte. Det er lige lys. Ja, der er heller ikke noget, man kan ikke få lys derinde. For det første, skabet. Der er på det lys på skabet, der bare er pille skævt. Toilettet var faktisk det reneste. Ja. Så kommer jeg over til film herover, jeg lige har gjort for at barrikadere os. Nej, nej, nej. Skal vi se, om vi kan se dem derinde? Nej, de er, de er dernede. Hvor nede? De er dernede, jeg kan se dem. Okay. Godt. Og det er klamt. Ja, jeg tager lige det her igen. Jamen, jeg kan ikke se noget her. Så gør vi sådan der. Sådan der. Ja, jeg tog lige, løftede lige det der op, fordi jeg var overbevist om, at der var sådan lys eller senge. Og herover ligner det, der er en eller anden, der er død, eller der er et eller andet. Ja, amen. Vi siger farvel og tak. Ja, vi siger farvel og tak. Det var det. Okay, vi har faktisk fået penge tilbage. Det var faktisk lidt vildt. Så nu er alt godt. Nu skal vi hen på hotellet, halve vores ting op, og så skal vi ned og have noget mad. Fordi nu er klokken også, og oh fuck, den er 8:30, hvis jeg skal i bad. Oh my god. Okay. Men det sjove, det var hende derinde, hun sagde bare, yeah, okay, right, I know it's crap. Yeah. Det sagde hun ikke, men det var det, hun mente. Yeah. Der var ingen diskussion. Nej, der var ingen diskussion omkring pengene. Vi regnede bare med, jeg var sådan, do you need anything from us? Yeah. For jeg regnede ikke med, at vi fik penge tilbage. Og så var hun sådan, ja, yeah, okay. Nå, jamen, hun kender til det. Nå, lad os smutte, vi har travlt. Bye. Der er, det var kæmpe værste. Oh my god. Det, vi havde i London, det tror jeg, det kan være 5 gange. Ja, det tror jeg. Og så se, hvor sejt det her det er. Good evening, Julie. I love this. Let's go get some food. Nu skal vi have noget aftensmad. I går, far. Hvorfor? Oh my god, jeg har lys på. Vi kører over til det venstre hotel. Yes. Det er vores hotel. Og vi er helt oppe i øverst, der hvor der er lys. Og vi er på 6. Ja. Og der hvor der er lys, ja. Ja. Åh, oh, det er luksus. Kig over til det klamme hotel, eller motel. Godmorgen, det er... Hvornår, hvad dag er det i dag? Det er tirsdag. Det er tirsdag i dag, og vi har sovet godt i vores dyre hotel. Ikke? Ja. Yes, nu skal vi ned og have morgenmad. Ja. Jeg tror ikke engang sukkertoppen vil nå op til... Hallo. Hallo, er du frisk med morgenmaden? Ja, det er okay. But Irene's is better. Oh yes. Nu er vi tjekket ud af hotellet og på the vej... Good one. The good one. Yes. The good hotel. Yeah. og nu skal vi køre mod Banff, hvor der er sådan en masse stop, som jeg har planlagt, at vi skal stoppe ved. Så først så det tager en time at køre derhen, men der er stensikkert noget andet, vi vil stoppe for på den tur til det sted. Så let's start. D for den vej. Okay. Jeg tog lige et billede med et kanadisk flag og min tatovering til, ja, yeah, I don't know what til, men til mig selv, ja. Og så kom der en lastbil kørende, og så sagde han, hvad far? Så er vi ude på første hiking trip, ikke, far? Yeah. Nu skal vi ned til
Bear Creek Falls. Nej, man kan faktisk... Jo, det var. Det var Bear Creek Falls. Det var en fejl. Det var en talefejl. Ja, men jeg faktisk allerede høre vandet. Så det er lidt spændende. Sådan lidt en bumpy ride. Men det er ret scenic. Look at it. Men man kan i hvert fald høre vandet nu. Velkommen til dødsriget. Ja. Det var hårdt at gå op ad igen. Der er røde kinder og sved på banden. Nu er vi tilbage ved A&W for at få frokost og for at parkere. Ja, forsøger vi at få det. Nu er vi ankommet til The Golden Sky Bridge. Så det skal vi prøve. Far, han var bange. Fordi han troede, han skulle ud og... Oh, hvad hedder sådan noget? Det kan man ikke zoome ind. Hvad hedder det? Sådan en zipline. Så, men det skal han ikke. Han skal bare ud og gå på en bro. Det er sgu da også scary nok. Ja. Og så... Er du klar, far? Skal vi derop og gå lige om lidt? Det går, at jeg lige har været på toilet. Wow. Jeg turde ikke have blevet på den anden side. Men holy shit. Det er scary det her. Nu er jeg kommet over på den anden side af broen. Og skal nu gå turen alene uden far, fordi han ikke turer. Men det er helt okay. Jeg forstår godt, jeg har også højdeskræk, og det var grænseoverskridende. Men jeg var nødt til at gøre det. Og jeg er blevet forenet med far igen. Nej! Det var lidt skævt. Det ligner sådan, at vi står foran sådan en plastikpavegrund. Men slap af samtidig. Okay, smil. Har er rigtig flot. Klik, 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 klik. Nu er vi ved Natural Bridge. Velkommen til vores gode motelværelse i Banff. Og det er altså bare flot. Jeg var lidt bekymret efter sidste gang, men... Look at the floor and the porn lights. The porn lights, okay. Ja, så det er ret lækkert, og der er sådan en lille cute gård herude. Hvor man lige kan sidde om aftenen. Så... Ej, okay, slap af. Så det er helt perfekt. Det er godt, jeg er glad. Åh.
Det blev til pizza og burger for far til aftensmad i dag. Så vi er trætte og vil bare sove. Så nu skal vi i bad, og skal vi sove. I dag er det onsdag, og vi skal op på et bjerg her i Banff, og hvor vi har en reservation til en restaurant, hvor vi forhåbentlig kommer til at sidde ved vinduet og sådan kan se ud over bjerget. Og så efter det, så skal vi ned og sådan explore Banff. Men vejret lige nu er sådan lidt ikke så godt, så vi håber, det bliver bedre, men far, han skal lige ind og skifte tøj, fordi han vil hellere have en polo på. For der er, lidt, der er lidt køligt. Vi ses. Så, vi ses. Det regner desværre, men nej, hvor er det smukt. Ej, det skal vi da op og se. Det er en lille kassel der. Nu er vi på vej tilbage. Vi har lige været op ved det der gondola-stationen, eller hvad vi skal kalde det. Vi troede, det ville tage så lang tid at køre derop, så vi kørte i rigtig god tid. Så der er halvanden time til, at vores billetter er til. Så vi kører lige tilbage igen til byen, fordi vi gider da ikke sidde der, og vi er halvanden time. Meget tæt på. Meget tæt på, ja. Så jeg smutter lige i Patagonia, og far han smutter hjem og henter et eller andet. Hvad var det, du skulle hente? Softshell. Softshell, yes. Fra Whistler. Yes. Nu er vi på vej tilbage til The Mountain med en flis og 1000 kroner mindre på kontoen. og nu skal vi rent faktisk derop, så nu glæder jeg mig til at komme derop. Så er vi parkeret, og det er den her vej, vi skal. Spændende! Der er han. Nu er vi ankommet, fået en pumpkin spice latte, og vi skal helt derop om cirka en halv time, fordi det er sådan noget tidsintervaller, man booker i. Så det smager godt. Er du klar? Den er helt varm. Med din flotte hat. Ja. Yeah. Yeah. You can see the clanks. I don't like it. Kommer du? Ja. Ah, det er okay. Wow. Det var bare lige, den skulle lige have fart på. Ja, det er okay. Der kommer kold luft ind på fuldstændig. Ja, der er ligesom også åbent vindue. Jo. Nå, så skal vi se, om der er nogle bjerner. London. Så er vi flyvende rimelig højt op. Altså, det vil jeg anbefale, eller hvad med at kigge ned lige nu? Oh shit! Holy mother! Ja, der er rimelig langt ned. Oh my god! Was that it? That was it. Jeg var spørgt, hvad sker. Men der lugter stadig en tisse. Ja, det gør der faktisk lidt. Ej, hvor er det smukt. Holy schnitzel. Er det... Nu er vi næsten oppe på toppen. Der er sådan en udkigspost deroppe. Og her er Banff nede. Og en fabse. Hvor er det, vi kom fra? Ja. Hallo. Hallo. Vi stiller lidt derhen. Puh, ja. Det var meget mad. Men stadig en smuk udsigt. Så sad vi lige deroppe og spiste. Og nu skal vi med gondolaen ned igen. Så er vi på vej ned igen. Og det gik lige lidt stærkt, for han blev lidt bange. Ja. Banff derovre. Så skal vi bare hele vejen dernede.
Christmas shop midt i sommer. Godmorgen, i dag er det torsdag, og vi skal ud og gå en tur i Johnson Canyon, som er cirka sådan 5 km hike igennem sådan en rigtig smuk natur. Og derefter så skal vi op i de her hot springs, fordi det fik vi ikke lige gjort i går. Så skal vi egentlig bare have en hyggelig aften i Banff i aften. Så det er planen for i dag. Her, og så skal vi hele vejen op til The Lower Falls, og så videre op til The Upper Falls, og tilbage igen. Så det er planen. Så er vi kommet til slutningen af køen og skal ind i grotten lige om lidt. Og køen den er meget lang. Falls, nu skal vi til Upper Falls, så der er lige et par meter ikke nu. Der er ikke meget vand, så vi har hiket helt herop for at se et vådt bjerg. Hvor man havde kanen med. Nu har vi lige været dernede og bade i en lille times tid, og nu står jeg lige og venter på far, han kommer. Nu har vi været i bad, efter at have været i det der hot pool spa, et eller andet noget. Så nu skal vi ned og opleve byen. Yes. Finally, one sip, and the whole world is lifting off your shoulders. Ah! Så har de sgu ikke smagt mere kudt øl for brugt på løbet. Den kan man jo ikke få mere. Jeg har et lag. Mac and cheese. Caesar salad. Så er vi tjekket ud af hotellet, og skal nu hen og aflevere nøglerne. Og så skal vi mod Lake Louise. Skal vi ind og se lige det her view. Jamen altså, to die for. Så, men nu skal vi ind og se vores hotelværelse og håbe, at det er bedre end hvad det har været indtil videre. For vi har betalt rimelig mange penge for det her. Kan du finde ud af det? Kom nu ind. Det er da okay. Og vi har en lille balkon. Nej. Nu er vi ankommet til Lake Louise og har fået vores hotelværelse, som vi viste. Og nu skal vi med en af de her busser. Nå, sidder du bare lige der. Nu er vi ankommet til Og vi er på sådan en lille trail. Vi er på en lille trail, hvor det skulle være det bedste view over søen. Så det glæder mig til. Så man skal bare helt derop. Det er den her trail. Så ja, vi må climb. Thank you.
Nu er vi ved søen, og det er så smukt. Kan du høre vandet? Lige derovre i skyggen. Jeg vil lige tage et billede af dig sammen med den der rug der. Nu er vi på vej til Lake Louise, og det her det er et meget kendt hotel, der hedder The Fairmount. Den her view kan man bare ikke slå. Men nu skal jeg over til faderen. Vi ankom til Jesper. Hallo! Så står vi her og venter på vores open top touringbus, som holder derovre. Han er vildt nice. Let's go or let's roll in Stony Nakoda. It's a back and forth between you and I that let's... As beautiful as this river is, I don't recommend taking a swim. As the current is incredibly strong and it does stay at a pretty rocky temperature of about 1 to 2 degrees Celsius all year round. I often say this river can be seen changing colors. Nice clear sunny day when it's not so smoky, I have seen it get to brilliant and vibrant shades of turquoise. Like I said, I get that gesture quite a lot. But forest and you're seeing a bear when really it's just a big tree stump. Those who like to use your imagination, this story is for you. You can see his open mouth, his nose that sticks up towards the heavens, his furrowed brow. Look at that, I missed a foot, little thing off. So, I'll come from this side, we'll get some of those things back. Yep. You're very, very welcome. Yep. Looking for it because of its shape, but all except pointy. I do. And we gotta look so bad, we have to laugh. I guess we're lucky that we don't need much outside of us, do we? What if we move to Canada and buy some things we don't need?